Kom der i der, så kan de andre også se. Emil. Kom der, ikke? Emil. I kan se, der er forskellige tegninger der, ikke? Sådan der. Men hvad er det, der mangler? Kan I se, hvad der er, der mangler? Hvad er det, der mangler? Der er ikke farve på endnu. Så hvis jeg alle sammen lige puster med lidt syre engang. Hvis lige puster med lidt syre sådan der, yes. Og så hvis jeg alle sammen lige siger en eller anden tilfældig farve. Bare sig en eller anden farve på din farve. Jo, sådan der. Så er der kommet de dejligste farver på tegningerne der, således, og jeg bukker i gang. Nå, for søren. Okay, ej, det gik vist ikke så godt den her gang. Okay, har I alle sammen sko på? Ja! Okay, så hvis I lige tager noget tryllesalt ned fra den ene sko, kan I gøre det? Nej, det skal ikke være den anden sko, det skal være den ene sko. Godt. Så tager I lige noget tryllesalt, kaster op på bogen en gang her, således der, og så hvis I alle sammen lige siger en eller anden tilfældig farve, kan I det? Og så tager jeg lige lidt farve med jeres tøj, sådan der. Tak skal I fik. Og hvad der så sker, mange damer og herrer, hvis jeg lige puster? Og så siger vi lige de magiske trylleord. Ener, hotti, totti, ener, kviste, no. Kan I sige det? Ener, hotti, totti, ener, kviste, no. Således der. Og jeg bukker. Tak skal I have. Ja, det er godt at vide. Tak skal I have. Tak for det. Men det går ikke, når vi skal optræde næste gang, så bliver folk så kede af, at der er kommet farve på tegningerne, så hvis vi råber hvid alle sammen. Og så suger vi lige farven tilbage. Sådan der, og så låner jeg lige lidt hvid for række over. Sådan der. Og hvad er der så sket, mine damer og herrer? Okay, jeg bukker, I klapper. Tak skal I væk.